Klokken er 0800, og vi venter kun på Lars. Så er vi klar til at tage direkte til Dreamhack. Jeg glæder mig. Det bliver awesome. Prøv at se, at vi har pakket. Ja, jeg har pakket. En lille smule. Vi skal over til Astralis vinde hele lortet. Det bliver vanvittigt. Det er Lars, jeg er klar. Hallo. Astralis. Tæt på nu. Astralis. Sibex. Malmø Arena. Lars, det er klar. Vi glæder os. Vi skal til Counter-Strike. Presse, det er os. Ja. Det er hen. Hvor står der det hen? Oh, thanks. Ja, okay. Ja, okay. Vi hjælper. Jeg er noget en del af Dreamhack. Går til hernede? Presse. Press? Ja. Okay. Det er vigtigt. Go to them there and poke them. Vi skal på Diamond Ballers. Vi har fået vores pressekort nu. Nu er vi lige ude at udforske lidt, så vi ved, hvad der er været. Vi har været her cirka et kvarter. Vi er allerede kommet et sted hen, ikke? Men ikke med hvad. Ja. Der står også inde. Begrænset område med de der farver. Og vi har den. Så, ja. Det må I ikke sige til nogen. Det er spillergangen der. Hvordan er det? Rigtig fedt. Fint. Du får et billede med dig. Klokken er start i 1 lørdag. Vi har lige set SK mod G2. Og det står 1-1. De skal i gang med tredje map lige om lidt. Ja. Og svenskerne er helt vilde med G2. Jeg tror, det er noget med Kenny S. Han er ved svensk eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt. De elsker ham. De er godt lide. McDonald's. Jeg tror, vi finder et andet sted at spise. Ja. Der er et hav af mennesker. Kom alle dem. Stress. Astralis-kampen er forsinket, så vi har altså lige taget på McDonald's. Og der har de El Marco. Det havde vi også i Danmark for 10 år siden. Jeg glæder mig helt vildt meget til at spille. Glæder? Ja, helt vildt. Åh, Jesus, den er stor. Stor burger der. Ja, men Astralis skal spille her om 3 kvarter. Lille time eller sådan noget. Står vi så alle sammen udenfor? Shit, mand. Glæder. Ja. Vi hørte, at Astralis, vi tager på en netcafé i stedet for. Ja. Og så får de det afgjort der.
Nu er vi oppe foran. Vi må ikke komme for tæt på bygningen, siger de. Af frygt for, at den springer i luften. Hvis Kong Kien omkommer i branden, så vil jeg altså gerne eje nogle af de majtasker, som du har efterladt. Ja, der er mange majtasker. Vi er inde igen. Kun et spørgsmål om tid, inden der er til semifinalen. Men om vi stadig er vågen til den tid, det ved vi ikke. Det er ikke os, de fløjter af. Måske Lars? Ja. Completed the night. Got some looking towards underpass of Kierby. It's a pretty good grenade. That's very close from Dupree with the Deagle. 15-6 til Gambit lige nu. Vi taber nu, så er vi helt ude. Fucking lort. Gambit have gone just an unreal level of focus in this game. With a M4 no kit. How do you do this? He can spend all day looking for them. They never have to find him. He needs to let go of the walkie. He's gonna kill first. And there it is. Anyone you want this situation for a strong in Zipix. That's one. That's the walk in. Bit of a spray through the box. Goes for the peek against Finch. But there it is. And then he's knocked out by Gambit. 16 to 6. Finch ending up at 16-12. Klokken den er halv, hvad fanden er den? Den er halv 11. Astralis er long gone, og vi er, vi har valgt at tage tilbage, synes jeg det nu, og få en god nats søvn, og så lige overveje, hvad fanden vi gør i morgen. Jesus Christ, vi er trætte af det lige nu. Norge spiller lige nu, jeg tror jeg ser resten af kampen på Twitch eller sådan noget, når jeg kommer tilbage til hotellet, for det er lige nu, skal vi hjem og have lidt søvn. Ja. Klokken, den er ved at være mange, og vi er landet på hotelværelset, som I nok kan se. Vi ved ikke helt, hvad tid vi står op morgen. Jeg tror, vi aftaler med os klokken 9. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har set Astralis få så mange tæsk, som de fik i dag. Det gør helt ondt. Det gør helt ondt, at Astralis er ude. De er ikke engang med i morgen. Jeg er ikke engang sikker, at vi bliver til det hele i morgen. Der er ikke nogen hold tilbage, vi føler noget. For jeg gør i hvert fald ikke. Men det kan være, man skal blive North fan. Er North noget værd? Det kan være, man skal blive North fan. Jeg ved det ikke. Jeg er Astralis fan jo. Jeg vil ikke være North fan. Men Astralis er ude. North spiller lige nu. Jeg kommer til at se resten af kampen her lige om lidt på min telefon. Bare for at se, om de går videre. I don't know, der kommer til at være noget show og sådan noget i morgen. Det skal i hvert fald se. Så må vi finde ud af, om vi tager hjem, eller hvad vi gør. Jeg ved det ikke endnu. Goddammit. Anyways, jeg har i hvert fald tænkt mig at få noget søvn nu. Måske lige se det sidste af North-kampen. Og sætte os op i morgen, få noget morgenmad. Så bare give den gas. Okay. Søndag. 8:15. Ja, det er tidlig morgen. Dreamhack dag 2. Og de kalder, jeg ved ikke hvad det her er. Og jeg har ingen idé om, hvorfor de hænger sammen. Men det er mega klam. Jeg har ikke lyst til at spise den. Men ja, Dreamhack dag 2. Jeg har ikke helt kommet over nu, at der startes de ude på så grusom en måde, som de røg ud på i går. Men det må vi bare kende. North gik videre. Så der er i hvert fald et dansk hold videre, og Ninjas in Pyjamas er videre. Det ved jeg, svenskerne er helt vilde med. Så jeg tror, vi får en fed dag over i arenaen i dag. North og Ninjas in Pyjamas kan jo risikere med hinanden i finale, hvis de begge to går videre. Men nu skal vi lige se, om North har opskriften på Gambit. Det er lidt spændt på. Jeg håber på den ene side, de har, så de går videre. På den anden side vil jeg også blive ked af det, hvis de bare tæver Gambit nu. Og bare Astralis bare fik monsterklø af dem. Men må vi se. Nu så vi i hvert fald over i arenaen. Der kommer noget meetup senere. Jeg ved ikke helt, hvor tid er sådan noget endnu. Men det skal vi lige have planlagt. Det bliver awesome. Så jeg håber bare, at vi får endnu en fed dag over i arenaen. Har du haft, Marit over Gambit? Nej, ikke rigtigt. Men jeg drømte lidt om hende deres matches. Okay. Okay, dagens første kamp er mellem Ninjas in Pyjamas og G2. Jeg skal bare se, hvordan det ser ud. Vi er ved at være klar. En enkelt G2-fan ser vi i publikum her. Men ellers tror jeg, at det er Ninja og hele banden.
Der er rimelig godt fyldt dernede nu. Der var ikke så mange lige før, men lige så snart Indiana spiller, så er der altså rimelig godt gang i den. Congratulations again with that G2 or your first round. Ninjaen er ude, og svenskerne er ked af det. Alle dem, der er tilbage nu, det er Norge fans. Og Gambit fans. Der er ikke så mange. Okay, Norge er lige ved at have slået Gambit ud af turneringen og gået direkte til finalen 2-0. Det er Astralis ikke kunne klare, så nu smutter vi ind på gulvet og ser. Vi kan fange øjeblikket. Jeg tror, at vi kommer over til Norge til slut. Det kunne være fedt. 15-6. Hvis den opfinder den her, så er det i finalen. Publikum er fired up. Det er den norske gjorde det her sejligt, jeg kunne gøre. North vinder DreamHack. Vi kører en North T-shirt. Yes. Overkørt, det var det der. Hvad? Sejt. Vi er en del af Æresporten. Ja, kom og hold det her. That is a story for another time. How we have here again, why it came out of the dream. Run through, let them have a look at here. Er efter et ellers udmærket comeback ved at tabe det første map. Lad os prøve at se, om de kan holde den livet lige nu. Det ser udmærket ud lige nu, men lad os prøve at se. It's been about time, but Kenny, take it down cage and on the other side. I was about to say, if they push into Kenny, that might have a very sad ending for North. G2, yeah, and I don't think they should. Traversing the map with that much time, North har desværre lige smidt første map efter et ellers udmærket comeback, så nu er vi lige på jagt efter nye batterier til kameraet og noget mad. Og så er to maps tilbage for North at afgøre det i. Se om I kan hive den hjem. Ingen biler. Thought that I would find the answers drinking till my feet felt numb, just like father did when I was young. I don't know how I could be so dumb. I've been lost far too long. I can't see, I'm trapped in darkness. Life has turned
Det er så godt. North er ude. Tabt Grand Final. Astralis er ude. Franskmændene har sejret. Det er lort. Nå, vi er lige kommet ud af arenaen. North tabte jo som bekendt. Det er skrald. Men der er ikke så meget andet at sige, end at nu skal vi bare tilbage til bilen. Der er 8.000 andre mennesker, der også er på vej ud af arenaen nu, så der er lidt mange mennesker og folk rundt omkring. Men solen er gået ned, så bliver svenskerne bange. Lad os komme tilbage til bilen og komme hjem til København. Hey, hey dudes, it's Sadokus. We're at DreamHack Malmo. You should like and subscribe. Calm Keen's content, because the dude is awesome.